MC's Fight Night 2013's back. Vælg, jeg vil have et emne først. Okay, vi skal finde på emnet. Emnet det er... Okay, dreng, chill. Ikke noget pres, Emnet det er... Gellerup Ghettoen! Nej. Hvad for noget Hellerup eller? Okay, deres opgave i dag, MC'er, det er... I skal finde på forskellige... Dreng, I skal opdigte en voldtægtssag for en lille pige, der skete i Gellerup. Det kan jeg godt. Mener I seriøst det? Ja, okay, det er udfordringen. Det er udfordringen, dreng. Udfordringen for MC 2013. En lille pige ved navn Christina. Nej, det må du selv finde på. Okay, det må selv finde på navnet. Lille pige blev knippet i Gellerup-parken. Hellerup, ikke Gellerup. Gellerup. Det gik ghetto, det ghetto. Hellerup er ikke ghetto. Okay, klar. Okay. Ghetto! Fight night. Ja. De slår sten, saks, papir. Ja, Nikke. Jens starter. Jens, the beast. Ja. Yeah. Oh, yeah. Nikke. Jens MC 2013. Han føler fedt ud. Ja. Der var en lille pig. Lille pig. Gellerup. Kom fra Gellerup. Ja. Pik så stor, at den ikke kunne tages ned i hans... Den som han fik fra hans far, og den var nemlig endnu større. Nikkes! Han var blevet misbrugt, og det gjorde han videre. Sådan, så det gik til højre. Hun stod til højre. Siden ham. Ja. Han fik... Han tog fat i hans far. Derefter, så gik det hele mørkt. Ja, det kigger mørkt. Og hvis rødrøverne er, det gik helt mørkt. Og derefter fik hun et kæmpe chok. Hun tog hendes pik og tvang den op i hende. Hun var ikke klar til det, og hun blev derefter en ægte kvinde. Ægte kvinde. Det gør det fandme svært med Jens. Jeg siger, MC Jens gjorde en præcision af klasse. Må vi se om... I kan ikke bare stoppe bilen. Okay, herr Skov. Du har den 2 sætninger efter. Herr Vass mod herr Skov. Og herr Skov har... Jens har lige opført en præcision af mange divisioner. Nu skal herr Skov opføre noget. Han kan prøve at få division ekstra. Han vil lave bitter higgis op. Okay, jeg prøver at lave beat. Okay, chicken. Okay. Dreng, jeg er våd! Okay, drenge. Okay, der kommer et YouTube-beat nu. Nej, det gør der ikke. Okay, er I klar? Er I klar? Okay, jeg skal lige finde et beat. Ja. Hun-tang. Ja. Jo. Der var en lille pige, hun kom fra Hellerup. Hun var ude og besøge sine venner i Gellerup. Men perkeren havde taget en rigtig liderlig kyssen. Men den lille pige, havde ikke en kys. Men den lille pige, hun blev voldtaget af ham perkeren, fordi de ikke havde givet en fuck, siden de var taget. Hun tog hende så hårdt, at hun blev gravid med den lille dreng, som hed Jørgen Nord. Hun var... Det er en Jørgen Nord. Videre. Jørgen Nord. Den lille pige, hun blødte, men perkeren var ligeglad for. Han havde nemlig lige løbet så fucking hurtigt, at hun var... Fuck ja. Okay. Ja, exakt. That shit great. Nej, det må hjem. Nu ser vi, hvad der sker for Jens Vass. Niklas Skov gjorde en indsats, der var brillanteter. Nu kommer Jens Vass med... Er det dobbelt? Jens laver en fortolkning af Abbas Man in the Midnight. Hvad var det hedder? Jeg vil beat nu, Vent lige, hvordan fanden er den? Jeg kan ikke huske Det kan jeg fandme ikke. Jeg kan ikke huske det. Jeg gik fuldkommen rimkold, hvis der er noget, der hedder det. Jeg kender det godt. Du har lige stemt på mig. Hvad stemte du på? Jeg har ikke stemt på nogen, for jeg har hørt begge. Du har lige hørt os Vi begge har to. hørt begge. Okay, jeg kan godt huske det. Okay, I begge to havde historierne med, må jeg sige. Altså, jeg blev inspireret. Spørgsmålet er, hvem man stemmer på. Mark stemmer på mig. Okay. Nikkes. Jeg bliver nødt til at stemme på Jens den her gang. Jens vinder. Jens vinder den her battle. Jens vinder den her battle. Okay. Dips. Jeg vil gerne være dommer. På den anden side vil jeg også gerne være.
Dommer, jamen, der er to dommer. The rap. Me and Niklas for drinks and a white Yoda. A Okay. quarter tank of gas, one pistol and orange soda. Jeg vil gerne have Niklas og Mark skal rappe. Nej, jeg vil have beat. Okay, du laver beat. Jeg finder emne. Gør ordentligt beat. Okay. Nej, jeg vil have beat. Jeg finder emne. Okay, emnet er Bam! Nikke. kommunalvalg. Drenge, kommunalvalg. Og vi kører. Vælg lige, Okay. lige Drenge, I skal så sten, saks, papir. Sten, saks, Den er MC Battle. Niklas går ind med mest erfaring. Jens, Mark går ind med junior-talentet. Nu får vi se, om der vinder. Niklas er berygtet. Mark er gorgeous. Det her, det er slemt. Det bliver svært, det, drenge. Okay. Første emne. Jens, hvad siger I emnet? Jens, hvad er emnet? Hvad er emnet? Sig det til ham. Kommunalvalg. Okay, hvem starter? Eller jeg ved ikke, er kommune bedre end kommunalvalg? Kommunalvalg. det er fint. Kommunalvalg. Okay, battle holder. Hvem giver den op? Hvem starter? Niklas starter, det har jeg sagt. Okay, drenge. Det kommer beatet. Tja. Tjekka. John, fire! Bam, tjekka op. Hvad fuck er det der for et beat? Ej, det er provision. Okay, skal jeg lave beatet? Nej. Okay, drenge. Nu kommer beatet. Stille og roligt. Okay. Drum, kick, drum. Na. Beat, dude. Okay. Yeah, nigga. Yeah, we're back in the ghetto. Yeah. MC Skov. MC Skov, yes. MC Skov, yes. MC Skov. At Mark skider. Ja. Han skal sutte en hel masse pik. Ah! Han er en lille kok, men han Kok. kan ikke få en nok. Nok. Fuck den bil. Få en nok. Enough. Giv den op. Nok. Men Men. han er en lille brud, Ja. der ikke kan lave andet end at Sud. sin mor sut. Kut. Han sutter Han sutter. hele Dagen. Men ikke få den ind i Preach out. flaget. Han kan ikke finde midten meget. Nej, det kan ikke. Bam. Go. Jeg synes, der mangler nogle seriøse emner. Vi har MC Mark, Mr. Morgan Freeman. Her kører han. MC Mark. Okay, om. Okay. Hey, den her giver op for MC Mark for undskyldning for den her apologies. Okay, MC Mark. Rasmussen. Okay, Rutsebæk Vej. Her kommer han. Vores MC, lokale MC. Oh yeah. Prøv lige at høre her, makker. Prøv lige Du her. ind til at tage en fucking slapper. Skal han tage en slapper? Stok, når du lever i en skal. Nej, lever han Ved der? du hvorfor? Det er fucking kommunalvalg. Åh! Og du lever i en anden verden. Ja! Fucking hvad der siger, du er en fucking matani. Matini, mand. Du er lort. Det gør han fandme. Du er Skråt. slet ikke flot. Prøv at sutte væggen her, så kan det store. Ved du hvorfor? Det er fucking storebror. Prøv at sutte din pik. Det sagde jeg lige. Ja. Han gav den op. Så kan du prøve på at sutte mig som en lille pige. Okay. Åh!